te, kaffe og læskedrikke, som cola og energidrikke. Koffein kan også forekomme i form af piller, f.eks. koffeinpiller. I en kop kaffe på ca. 100 gram er der omkring 40 mg koffein, hvor der i koffeinpiller findes et langt højere koffeinindhold. Pillerne kan svinge fra 150 mg per pille helt op til 400 mg per pille. Udover i dagligdagens produkter finder man også koffein ude i det vilde. Koffein findes i blade og frø fra mere end 60 forskellige planter. Koffeins kemiske opbygning og egenskaber. Koffein har formlen C8H10N4O2 og en molær masse på 194,19 gram per mol. Koffein har et smeltepunkt på 235 grader Celsius og et systematisk navn 1,3,7-trimethylsantin. Koffein er et pyren og minder derfor i opbygningen om androcin og nukleotiderne andein og guanin, som bruges som byggesten i RNA og DNA. Nervecellernes opbygning og funktion. Nervecellen er opbygget sådan her. De har en dendrit, som er den her tilspidsede og stærkt forgrenede indløber til soma. I visse neuroner i hjernen udgør dendritterne faktisk op til 99% af neuronets membran. Dendritterne og soma er de vigtigste områder for modtagelse af signaler fra andre neuroner. Og her er cellemembranen udstyret med receptorer for nabocellernes kemiske signalstof. Soma er den del af cellen, hvor cellekernen og de andre organeller findes. Det er her signalerne fra naboneuronerne, der kommer fra dendritterne, integreres, og som kan resultere i, at der startes et aktionspotentiale. Ja, aksonet, som er en udløber for soma, der er i et neuron, er der kun ét akson. Det er aksonhalsen, at aktionspotentiale opstår, og det er aksonen, der overfører nerveimpulsen til modtagercellerne, som kan være neuroner, muskelceller eller kirtelceller. Til sidst har vi endeknopperne. I endeknoppen omdannes det elektriske aktionspotentiale til kemisk signal, der opfanges af den modtagercellen, der igen omsætter til det der til elektrisk signal. Aktionspotentialet, det er en ændring i spændingsforskellen mellem aktionens indre og yderside, så hvor indersiden bliver ladet, positivt ladet i forhold til ydersiden. Og når det her aktionspotentiale så bliver lavet om til kemisk signal, det gør den, eller kemisk, ja, et kemisk signal, det gør den i synapsen, som består af den afsendende neurons præsynaptiske endeknop. Ja. Så er der mellemrummet mellem de to neuroner, det kalder vi for synapsespalten. Og til sidst så er der den modtagende neurons postsynaptiske membranområde. Og det er jo som sagt, det er så ikke muligt at overføre elektrisk energi, så derfor bliver energien omdannet til kemisk energi, som er muligt at sende. Forsøg 1. Bestemmelse af fordelingskoefficienten for koffein. Udførelse og resultater. Formålet er som sagt, at vi skal bestemme fordelingskoefficienten af koffein, men det er også at vurdere, om koffeins biotilgængelighed. I det her forsøg skal vi bruge en kemikalie. Vi skal bruge octanol som erstatning for fedt. Vi skal bruge etanol. 2 mol solsyre, 0,05 mol stivudopløsning og en stamopløsning på koffein, som har en koffeinkoncentration på 50 mg per liter. Vi fremstiller så 6 standardopløsninger, som vi her. Det gør vi ved, at vi tager en 50 ml målkolbe, hælder den mængde stamopløsning, der nu skal op i, og fylder resten op med koffein, med vand. Får vi så nogle koffeinkoncentrationer hernede, som matcher med det heroppe. Så skal vi lave en ukendt prøve, og det gør vi ved at hælde 50 ml stamopløsning i en skilletræk, og så tilsætter vi 10 ml octanol. Så ryster vi så skilletrækken, og den hænger så op i et stænkskab, indtil man tydeligt kan se, at der er de to faser er blevet adskilt. Så aftager vi så noget af vandfasen. Så putter vi i 6 emner fra, der putter vi de her prøver, standardprøverne, op, og vi har også et æbledovfrø med den ukendte prøve. Og så med en mikropipette, der tager vi nøjagtigt 1 ml fra hver af de her standardopløsninger,
og en fra en ukendt prøve, og de kommer over i de her æbler fra. Så tilsætter vi så 0,2 ml 0,05 mols diodeopløsning og 0,2 ml 2 mols svovlsyre til hver af de her 7 æbler fra. Og opløsningerne blandes, så her, og så skal vi så lade dem stå over natten, så reaktionen kan løbe helt ud. Så efter de har stået der en nat, så centrifugeres prøverne så i 5 minutter ved 15.000 rotationer per minut. Og så efter de er blevet centrifugeret, så hældes den her overskydende væske fra, og bundfaldet det opløses i 1,5 ml etanol, mens det rejser rundt. Når alt bundfaldet er opløst, så kommer vi alle de her 7 prøver over en mikro, en halv mikrokuvette, og det skal så spektrofotomere. Her får vi så nogle absorbanter, som kan ses her. Så kan vi så gå til resultatbehandling. De resultater, vi fik i forsøg 1, kan vi så vi så ind på en standardkurve, hvor vi har absorbansen ud af x-aksen, koffeinkoncentrationen ud af x-aksen og absorbansen op af y-aksen. Det her det er så kun prøverne, vi ved, hvad koncentrationen er. Den ukendte prøve kan vi ikke sætte. Men bagefter skal vi så bestemme koffeinkoncentrationen i den ukendte prøve, som her har vi så fået en absorbans på 0,614, hvilket ligger meget tæt op af absorbansen på koffeinkoncentrationen med 400 mg per liter. Det havde nemlig en koffeinkoncentration på 0,618. Så derfor kan vi bestemmer vi, at koffeinkoncentrationen for vores ukendte prøve må ligge på 397 mg per liter. Så kan vi så gå videre til at beregne koffeinkoncentrationen i octanidrofasen. Vi starter ud med nogle værdier. Vi har en startkoncentration på 500 mg per liter. Vi har en koffeinkoncentration på vandfasen, som vi har bestemt til 397 mg per liter. Og derfor har vi så en forsvundet koffeinkoncentration fra vandfasen på 103 mg per liter. For så at finde, skal vi så starte med at finde den tabte masse. Det gør vi ved at sige koffeinkoncentrationen på tabte, altså 103 mg per liter, gange med volumen på vandfasen. Vi havde 0,05 liter, altså 500 ml, dem gange sig sammen, og vi får derfor en masse på 5,15 mg. Derefter skal vi så finde koffeinkoncentrationen på octanidrol. Det gør vi ved at den tabte masse, som vi lige har regnet ud, 5,5 mg, divideret med volumen af octanidrol, og vi brugte 10 ml, derfor 0,01 liter. Så dividerer vi dem med hinanden, og vi får derfor en koffeinkoncentration i octanidrolfasen på 515 mg per liter. Derefter så skal vi så beregne ligevægtskonstanten og fordelingskoefficienten. Vi kan beregne ligevægtskonstanten ved at sige koffeinkoncentrationen i octanidrolfasen divideret med koffeinkoncentrationen af vandfasen. Og der får vi så en ligevægtskonstant på 1,29. For så at finde fordelingskoefficienten, så tager vi logaritmen af ligevægtskonstanten, og derfor får vi så en fordelingskoefficient på 0,113. Sammenligner vi så størrelsen af ligevægtskonstanten i forhold til den kemiske struktur. Vi får en ligevægtskonstant tæt på 1, og når den er tæt på 1, så er den stort set lige opløselig i vand og i fedt. Koffeinen er også primært et polært molekyle, og når det er polært, så er det nemt opløseligt. Og det passer også meget godt med, hvad vi ved om koffein. Forsøg 2. Koffeins indvirkning